Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Kender I udfordringen med at holde styr på sine symaskinenåle? Jeg kæmper med at holde styr på dem og få puttet nålene på deres rigtige plads. Jeg taler jo højt og bredt om, hvor vigtigt det er at bruge den rigtige nål til det rigtige stykke stof. Og alligevel så ender jeg jo med det her. Min nålepude ved siden af symaskinen, når jeg tager en nål ud, plop, propper den derover, fordi jeg har mere fokus på at komme i gang med mit nye projekt og få den rigtige nål i, men den nål, der sad i, den ryger bare lige ud til højre. Eller også så ryger den ned i æsken her, hvor jeg har alle mine nåle. Og hvad har jeg her? Fine nåleæsk, hvor de kan bo. Og hvad sker der så? Så ligger der simpelthen sådan en klump af symaskinenåle. Og det er jo lidt dumt, fordi nålen kan garanteret godt bruges igen, i hvert fald et godt stykke hen ad vejen. Men jeg finder den jo ikke igen. Så denne her MyPad, som Smeds har lavet til deres nåle, den er simpelthen en super god hjælper til at få holdt styr på nålene. Så oprydning og fremad sigtet. Så når vi skifter nålen, så tager vi den ud, og så kigger vi på, hvad er det for en nål. Og de fleste Smeds nåle i dag, de har jo farvebånd. Og der har vi sådan en fin seddel her, der viser, hvad betyder farvebåndene. Den her, den er lilla for oven, så er det en mikrotekstnål. Og så er den blå, så er det en størrelse 90. Og så finder jeg her mikrotekst og 90, og så sætter jeg nålen herinde i. Og hvis jeg så vidste, jeg skulle til at sy med en tyk tråd nu, jamen så skal jeg have fat i en topstitchnål. Jamen jeg kunne selvfølgelig tage min friske pakke her med topstitchnåle. Jeg kunne også lige se, om ikke jeg havde parkeret en her fra sidst. Og så tage min topstitchnål og sætte i maskinen. Så en god oversigt over alle nålene. Og man kan simpelthen få dem sat i gang på gang, efter man har taget dem ud af maskinen. Den lille hvide nål, der følger med, den henviser så til, at hvis jeg nu tog topstitchnålen, så kan jeg sætte den her i, så ved jeg, at der, hvor den hvide nål i, det er den nål, jeg har i symaskinen. Så er der lige det men, at det er ikke alle nåle, der har farver. Og der kan det være svært at se størrelsen på nålen. Altså ja, jeg kan ikke mere læse det der. Selvom jeg synes, jeg har gode briller, så kan jeg simpelthen ikke se, hvad der står. Og der vil jeg bare lige give jer det fif. Brug jeres mobiltelefon. Tag et billede af nålen. Jeg behøver ikke at være særlig tæt på. Og så kan I simpelthen finde billedet frem, og så zoome ind. Og så kan vi altså godt se, her står der, det er en 75'er nål. Så jeg på den måde kan se, hvad størrelse det er. Så gør det da lidt lettere at læse de små tal. Så et rigtig godt værktøj, der kommer til at spare dig for nogle pakker af nåle, fordi man kan finde frem til den rigtige nål igen, og så få lidt færre til at sidde her i bunken på nålepuden. God fornøjelse.